Så skal du ind i din indre power, have sat stikket i og få fat i denne her del af dig, som er helt vildt powerful, som er øhm, blandet sammen med lyset, med dit eget lysvæsen, som er en del af dig, som måske ikke har været så meget i spil i dit liv. Og det er altså ikke denne her sådan maskuline fremdrift, magt, power eller, den kvindelige, som også kan mase derudad. Det er din indre kriger, det er din indre power, som kommer indefra og sådan ud. Så, lad os, lave en lille øvelse på det, hvor du kan læne dig tilbage og, ja, jeg tror, jeg vil lige sige, at du skal sidde op i den her, fordi du skal mærke den der kraften i det. Så sæt dig op her, og så bestemmer du selv, om du vil have åbne eller lukkede øjne. Ja, tag nogle indåndinger. Og mærk det der sådan anker, du har i dig. Forestil dig, du har et anker nede i hoften, sådan et stort anker, så op igennem. Så du kan få hele din statur med her. Og hvis du har mulighed for det, så sid her rank op og ned med benene godt plantet på jorden. Og så forestil dig, at et godt stykke ude foran dig, der kommer en version af dig selv ind fra højere planer, om du vil. En version af dig selv, som er din indre power. En lysende version af dig, som repræsenterer din indre power. Hvis ikke du oplever noget, så kan du bare forestille dig det. Og så forestil dig, at den del af dig sådan kommer tættere på dig. Måske sådan helt op ved at være et par meter foran dig, eller 5 meter. Så du nærmest sådan lige kan nikke og sige goddag. Og så forestil dig, at den her version af dig, der er her foran dig, har været med dig altid. Det kan være, at I har haft meget kontakt, eller kun en gang imellem. Og det kan også være, at du sådan næsten
Hvis du er vant til sådan det her med kontakt til guiderne, så kan det være, at det sådan nærmest er en guidefigur, som du måske kender og har mødt rigtig mange gange før. Og så bestemmer du sådan ligesom selv her i det her nu, om du vil have den version af dig til at forblive og stå derovre for dig og ligesom sende sin energi til dig, eller du sådan vil gå all in og lade denne her version af dig nu komme ind, nærmest at være sådan hele dit energifelt. Du kan også lave en forestilling om, at I smelter sammen. Så du energimæssigt nu hele dit energifelt og din fysiske krop ligesom er den version af dig også. Og det kan være, at du oplever eller mærker, sanser på en eller anden måde, at din statur måske ændrer sig lidt. Måske bliver du mere rank. Måske har du et sværd i hånden, eller noget helt andet. Og så kan du åbne op for energimæssigt, at du har rigtig, rigtig mange celler i dit energifelt, og at du, hvis du har lyst, kan se alle cellerne som de smukkeste lysende sæbebobler, der ligger op og ned af hinanden. Og at denne her indre power, denne her version af dig, energetiske version, nu ligesom bliver sådan helt integreret og energimæssigt sådan lagt ind, sådan helt på atomplan inde i dine celler. Og denne her indre power inde i dine celler, bliver du nu her sådan kærligt og powerfult gjort opmærksom på, at du til hver en tid kan sætte dig, stille dig i denne her position, i denne her energi. Og det kan være, at denne her power i dig har et form for symbol. Det kan være, at du ser symbolet eller oplever det inde i cellerne. Det kan også være, at du oplever eller forestiller dig et symbol sådan foran dig, eller måske sådan i din håndflade eller noget andet, sådan så at der bliver lavet sådan en form for kodning, at når du forestiller dig symbolet, tænker på det, så træder du på et splitsekund ind i den indre power igen.
Og bare have tillid til, at sådan er det, lige meget hvad du oplever og ikke oplever. Og at du bliver inviteret til herfra at lige huske at fremkalde, symbolet igen. Det kan være, at du gør det, når du er ude blandt mennesker, og du føler, at du har behov for at træde ind i poweren. Eller hvis der sker noget, eller blot hvis du har lyst til at gå en tur, og så gå i denne her sådan indre power.